Sidst fik vi nye varer. Dem skal vi selvfølgelig have op på hylderne. Hej alle sammen, mit navn er Thomas. Velkommen tilbage til Supermarked Simulator. Sidste gang fik vi nye varer, som vi skal have op på hylderne, og så skal vi have udvidet vores supermarked, så vi kan følge med alle de andre YouTubere, der også laver videoer med Supermarked Simulator. Jeg elsker det. Pasta spaghetti. Vi har Lusto Pacro ris. Oh my god. Jeg skal da love for, at der er kommet varer her, hva'? Ost, det er vores guld, det her. Jeg ved ikke, om I så videoen sidste gang, men der kom vi simpelthen til at købe for meget ost, så jeg var nødt til at smide ost ud i skraldespanden. Og ja, det var meget tæt på. Jeg var ved at græde. Prøv lige at se det her. Det er dagens kunde. Vi skal lige sige tillykke. Tillykke! Tillykke! Så kan vi begynde at hyre en til at stå i kassen. Det elsker jeg. Jeg tror, at måske det er det, vi skal satse på. Og hyre en til at sidde i kassen. Det kunne vi. Ja, det kan vi faktisk nu. Koster 100, og de skal have 80. Ved du hvad? Det er alle pengene værd. Sådan der. Så har vi ansat vores første medarbejder. Der er vores nye ansatte her. Jeg håber, du er hurtig og giver lige penge tilbage og det hele. Er det køen, der starter heromme? Så må du godt til at komme i gang. Ellers så trækker jeg dig i løn. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Sidst var der noget, jeg havde misforstået fuldstændigt, og det var det her omkring licenser. At jeg troede, at når man gik op på en, eller når ens butik nåede et højere niveau, så krævede det en højere licens. Men faktisk er det jo sådan så, at den højere licens, den åbner jo bare op for en masse nye varer, og det var det, vi gjorde sidste gang, der købte vi en ny licens. Og der fik vi simpelthen adgang til nogle nye varer. Så nu skal I prøve at se her. Lad os lige prøve at se en gang her. Det her, det er vores gamle varer. Og dem her, dem havde vi også sidst. Og så var det, vi fik købt peanut butter. PB's peanut butter. Vi har, ja, det må også være noget mel, det her, ikke? Vi har da mere mel, har vi ikke det? Jo, vi har to forskellige typer mel nu. Vi har krafttungmel, og vi har farinmel. Jeg troede farin, det var sukker, men altså. Og olie, der har vi nu to forskellige typer olie. Vi har Lespeeds olie, og vi har Tupix olivenolie. Og pasta har vi nu også mere forskellige af. Elo pasta spaghetti. Jeg elsker det. Pasta spaghetti. Vi har Lusto Pacro ris. Basmati ris. Ja. Og vi har Laba salt. Det lyder godt. Men vi skal købe noget af det nye her. Vi skal også lige huske at betale vores. Vi skal lige huske at betale vores regninger. Det er meget vigtigt. Så skal vi ikke lige starte med det. Bank. Vi skylder $415 på vores banklån. Det er lidt for tidligt at betale det, men vi er nødt til at betale den der i hvert fald. Og vi er også nødt til at have penge til nogle varer her, ikke? Lad os lige prøve at se, hvad vi har af regninger her. Regninger. $10. Skal vi vente med at betale denne her, synes I? Ja, jeg tror, vi venter, fordi vi er jo også nødt til at have penge til at købe nogle ting her, jo. Lad os lige prøve at se, hvad vi mangler her. Lad os lige se. Det var en travl dag i går, kan I se. Der er helt tømt på hylderne. Vi skal have vand og mælk og ost. Vand, mælk, ost. Der fik jeg lige snået 180 grader rundt. Gange 2. Vand og mælk og ost skal vi have. Vand, mælk, ost. Ja tak. Og ja. Hvad skal vi mere have? Hvad er vi mere løbet tør for? Vi har i hvert fald masser af. Der er olie hernede. Skal vi ikke bare holde fast i, at vi har olien dernede? Vi har kaffe her. Vi har te her. Vi mangler morgenmad. Og der er også lidt olie herovre. Morgenmad og brød. Det er jo ikke, fordi der er så meget af det. Morgenmad og brød. Hvad har vi mere? Pasta skal vi have. Pasta skal vi have. Så pasta, morgenmad og brød. Ej, undskyld. Brød. Der var der brød, var der ikke det? Jo, der var brød. Men ja, vi måske godt bruge noget mere. Olie? Ja. Ved I hvad? Pasta herover til. Sukker. Vi kan også godt bruge noget mere sukker, kan vi ikke det? Men vi skal da også have, vi skal da have noget af det nye her. Skal vi ikke det? Lad os lige se en gang. Det er ikke fordi, vi har så meget mere at købe for. Så. Og hvad koster det her? Ej, det har vi ikke råd til, hvis vi køber den her. Salten kan vi godt købe. Den er ikke så dyr. Og hvad har vi ellers? Ja, måske skulle vi bare holde os til. Jeg håber, jeg har købt ost, for den er meget, meget vigtig. Den går som varmt brød her. Sådan der. Men ved du hvad? Jeg tror simpelthen bare, det er det her, vi køber. Ja, så har vi 12,5 dollar tilbage. Det er det her, vi køber. Bum. Og
Ved I hvad, så skal vi lige, vi skal lige stille på høller, inden vi åbner her, ikke? Og pasta, den har vi jo samlet heromme. Pasta, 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 pasta penne. Ja, ud med den der. Hvad har vi? Ost, den er guld værd, den er guld værd. Ost, det er blevet til ostehylden hernede. Så, og sidste gang, jeg ved ikke om I så videoen sidste gang, men der kom vi simpelthen til at købe for meget ost, så jeg var nødt til at smide ost ud i skraldespanden, og ja, det var meget tæt på, jeg var ved at græde. Fordi det var da virkelig ærgerligt, at jeg skulle smide den dyre og ost ud, som jo sælger som varmt brød. Så det gør vi ikke igen, køber for meget og smider ud. Yes, det ser perfekt ud, det der. Det kan jeg lide. Oh, halv! Var det lige en Ferrari, der kørte min kasse over her? Hvad er det? Det er min salt. Det var ikke så godt. Nå, hvor skal den hen? Ved du hvad? Den kan jo stå hernede. Åh, der kan der stå meget salt på den hylde der. Ja, eller hvad? Det er måske det, der kan stå. Ja, der kan nok ikke stå mere. Så har vi vores lækre morgenmad her. Og det passer lige på en hylde, det der. Sådan. Ja. Og så skal vi lige tjekke priserne, om de har skiftet. Det ved jeg jo slet ikke. Men det må vi lige prøve at se. Ja, det var vist det, der var. Bum. Vi tjekker priser. Vi tjekker lige priserne, inden vi åbner. Ved du hvad? Vi har kørt med en pris, der er lidt højere end markedsprisen. Og det har vi gjort i lang tid. Og ja, jeg vil sige, at mit toastbrød går som varmt brød alligevel. Så vi holder prisen der. Og mel, det er markedspris. Hvad siger vi her? Det var godt, jeg tjekkede det. Det var lige før, jeg ikke havde sat en pris på det. 2,17. Vi holder bare markedsprisen. Olien, ja, det var noget med, den faldt vist lidt i pris, olien, i vores sidste video. Kaffen steg til gengæld, og det er jeg rigtig glad for. Hvad siger den? Ved du hvad, vi holder den, vi sælger den nærmest en dollar dyrere jo, men det er okay. Fordi, ja, vi har ikke så meget af det, så det er det, I må give. Og ellers så må I købe ind hos naboen, hvis ikke I kan lide prisen. Den er også lidt dyrere end markedspris, det er okay. Det ser fint ud. Vand? Ja. Æg? Ej, vi skulle have købt nogle æg. Det var ikke så godt, men ja, vi håber ikke, at det bliver revet væk. Jeg tror, priserne ser fint ud. Vi åbner butikken her. Der er åbent. Kom og køb. Kom og køb. Og vi kan lige så godt åbne kassen her. Sådan. Og så sætter vi os klar her. Ja, vi er klar. Kom indenfor. Der er ikke fyldt helt op på hylderne, men vi skal op på level 10 i dag. Det vil jeg sige. Vi skal over level 10. Og gerne udvide butikken, hvis det kan lade sig gøre. Fordi, hallo? Der kommer en kunde her. Ja, hvad skulle det være? Skal du prøve vores nye salt? Eller, det var den dyre morgenmad, som hun kunne have fået en dollar billigere ind hos naboen. Eller faktisk 1,5 dollar. Men det er i orden. Ja, og osten. Prøv lige at lægge mærke til det. Alle skal have ost. Sådan der. Ved I hvad? Vi tjener 3 dollars mere end naboen på vores morgenmad der. Du skal have sådan her tilbage. Eller hvad? Sådan der. Du får lige en cent for meget. Det er okay. Du skal bare have lækker ost. Læg lige mærke til det. Alle køber ost. Det er lige før, at vi skal åbne en ostehandler her, hva'? Ja. Ja, du skal da også have ost, ikke? Ja. Se der. De river der ned af hylderne. Det er jo for vildt. For vildt. Ja, kaffe. Den tjener vi også meget på, kaffen. Så det er helt super duper. Kort. Yes. 42. Og sidste gang fik vi jo en rekord på køb på, jeg tror det var 58 dollars. Det er vores rekord indtil videre. Den, skal vi ikke håbe på, at vi slår den i dag? Så 58 dollars er rekorden. Der har vi James Bond igen. Og du har købt vores nye salt, kan jeg se. Og vores æg, dem har vi jo ikke så mange af. Ved I hvad? Måske er det nu, vi skal bestille lidt varer hjem. Så hvad skal vi have? Vi skal have æg. Æg. Vi skal have æg, ja. Er det æg og noget kaffe? Vi skal have æg og kaffe. Lad os lige se en gang. Æg og kaffe. Der var kaffen der. Vi skal også lige prøve vores nye ting her. Æg. Hvor filerne æg med de der? Det kan vi vist godt. Jo, det kan vi godt købe. Det er super duper. Sådan der. Ved I hvad? I må lige have lov at vente lidt. Fordi det er meget vigtigt. Shit, mand. Der er kommet mange. Så I det? Jeg er totalt proppet. Ja, undskyld ventetiden, men jeg har lige vigtigere ting at tage mig til. Pasta! Ved I hvad? Skal vi så ikke sige, at det her over, det er pasta. Det er pastahylden herover. Skal jeg huske at sætte en pris. Sådan der. Jeg får stress. Jeg får helt stress. I står jo der og venter. Vi skal lige over sætte en pris på den pasta der, ikke? Bum. Og hvad siger den? Det er godt nok en dyr pasta, den der. Lad os lige se, hvad koster den anden. Den koster nærmest det dobbelte jo. Det var da for vildt. Nå, ja. Du skulle bare have
lidt æg der. Oh my god, du skal der have meget tilbage. Og sådan der. Ja, hvad var det? Hun kunne ikke finde basmati-ris. Det er klart, vi har jo ikke købt dem endnu. Nå, det ja. Så vores kunder forventer simpelthen at kunne få det, som er i vores computer også, selvom vi ikke har købt det. Okay, så det kan man sige. Det her, det der følger med licensen, det er, at kunderne forventer altså også at kunne købe varer, som købe de nye varer. Så det skal man lige huske at tage med jo. Sådan der. Ja. Ost. Jamen altså, den ost der. Nok du gav mig penge, eller kontanter. En, og så skal vi lige... Ja, ved du hvad, du beholder den der. Det er i orden. Vand. Ja. Bum. Og du skal ikke have noget tilbage. Det er perfekt. Hvad kunne du ikke finde? Det er ikke så godt. Måske vi skal snart have købt nogle af de nye ting. Det kan jeg godt se. Ja, kort siger du. 15,93. Ja. Vi skal lige have udryddet køen her, så bestiller vi nogle nye varer, tror jeg. Ja, mange tak. Og på beløbet? Ja, tak. 34,34. Det var et sjovt beløb. Bare i orden. Pasta. Du skulle ikke have den dyre. Den er ellers ekstremt god, skulle jeg hilse at sige. Tak for det. Det begynder allerede at blive mørkt. Altså, tiden som mand bag kassen her, den går altså bare, den flyver afsted. Er der jo sindssygt. Det er stressende at sidde bag kassen her. Eller hvad? Vi får sådan en femmer der. Du kunne heller ikke finde, ved hvad? Jeg overvejer, det var stort indkøb. Jeg overvejer lidt at købe nogle af de nye ting her. Ja, du siger, jeg vil altså gerne have tændt lyset her. Vi skal snart have noget mere ost, fordi den forsvinder altså bare lynhurtigt. Ja. Skal vi lige prøve at se en gang her? Kan det betale sig? Vi skal have mere ost. Vi skal have mere ost, og så kører vi. Vi skal have mere ost, og så kører vi altså noget af det her, som vi mangler her. Hvad har vi? Den der, og så skal vi have noget mere ost, fordi den er altså virkelig god. Vi kører det her. Ja, tak. Ja. Undskyld. Ja. Jeg får stress. Jeg får lidt stress. Undskyld. Vi skal lige have de her ting på hylderne, ikke? Oh my god, jeg håber ikke, de bliver sure over at vente. Prøv lige at se. Alt vores ost er taget. Bum. Ja. Olie. Den kan komme op her. Må det ikke, det kan stå der, det hele? Det kan det. Det er så fint. Hvad har vi her? Er det? Det er ris. Basmati ris. Ej, de har simpelthen taget alt mit pasta. Oh my god. I er der for sindssyge til at købe vores ting her. Jeg får stress. Sådan der. Ja. Nå, I siger. Ja, og du skal have sådan der, og eller hvad? Sådan der. Det får du. Du kunne ikke finde peanut butter. Jeg har jo lige købt peanut butter. Så skulle du bare være gået tilbage, ikke? Nå, 10. Ja, og 5,92. Det var ikke så længe før, så når vi altså op på level 9. Du skal ikke have penge tilbage. Hvor er det dejligt. Og så lukker vi. Køen er lukket, fordi at, butikken er faktisk lukket nu. Så ost, det er jo da helt sindssygt med den ost der. Jeg bliver overrasket hver dag over, så populær den er. Ja, på kort 18,92. Ja tak. Og sidste kunde, du skulle lige have vores nye olie. Ja, og du skal have tilbage 3, og ved du hvad, du beholder bare resten. Sådan der, vi lukker kassen, og vi slutter dagen af der. Ej! Det er første gang, det her. Det er første gang, at nogen har syntes, at vores ting var for dyre til ikke at købe dem. Det var garanteret det der morgenmad. Det var det, jeg ikke gad at ændre prisen på. Nå, der var 7 ting, der ikke blev fundet. Og short change. Altså, kan man også komme til at give for lidt tilbage? Det har jeg ikke prøvet nu. Jo, jeg har prøvet at gøre det, men det ville de ikke godtage. Nå, jamen det var da en god dag. Det var da en god dag. Prøv at se, der er sket noget med salten, der er sket noget med risen, der er sket noget med kaffen. Vi skal lige tjekke priserne. Ris. Og den havde jeg her om ris. Der. Det var heldigt, at der ikke er nogen, der har købt med ris. Fordi prøv at se, jeg sælger den gratis. Og det var godt nok heldigt. Sådan der. Det var godt nok heldigt, jeg ikke så det. Det var godt nok heldigt, at der ikke var nogen, der havde købt. Nå, vi skal have i hvert fald sukkeret. Sukkeret bliver solgt til markedspris. Der er stadig sukker tilbage. Det ved jeg ikke. De er ikke så vilde med sukker, åbenbart. Nå, vi skal have nogle af de billige pasta der. Billige pasta. Dem køber vi her. Den er her. Billig pasta. Yes. Ved du hvad, vi fylder hylden op der. Vi har masser af penge. Masser af penge. Hvad har vi herovre? Vi skal bruge noget mel. Vi køber bare én, ikke? Vi køber én mel. En mel og en olie. Mel og olie. Sådan der. Og en olie. Ja.
Hvad der? Mangler vi mere? Vi har... Skal vi købe noget mere salt? Salt og kaffe, tænker jeg. Salt og kaffe. Kaffe, det går altså også virkelig godt. Kaffe og salten, den var hernede i bunden. Yes. Oh, den har ændret pris. Vi må nok hellere sætte prisen ned, så ja, det må vi hellere gøre. Sådan så ikke, at folk synes, den er for dyr. Til 1,86. Ja, og var der... Hvad? Nej, nu kan jeg ikke huske, om der var noget andet, der havde ændret pris her. Nå, vi skal bruge... Vi må hellere købe noget ost. Ost! Osten, den bliver altså købt. Så yes, sådan der. 130. Ved I hvad? Ej, det er for tidligt at købe en ny hylde. Skal vi prøve at se, hvad koster sådan en køleskab? Ej, det er for tidligt at købe et nyt køleskab. Det er det alligevel. En fryser? Nej, vi har heller ikke noget, der skal i fryser, så det venter vi altså med. Men jeg tror, vi nøjes med at købe det første omgang. Yes. Boom. Ja, og så må vi lige stille... Oh my god! Jeg skal da love for, at der kom varer her, hva'? Ost, det er vores guld, det her. Det er det, vi er kendt på. Det er simpelthen osten her. Er der mere ost? Nej, har jeg virkelig tømt den. Men det var perfekt. Den fyldte lige præcis på hylden der. Nå, se, den her hylde, den får vi jo fyldt op nu. Og så må vi jo altså putte på hernede under. Ja, det bliver så også en salthylde, den der. Jeg ved ikke, hvad synes I? Er det ikke et flot tårn, der er blevet lavet herude? Nå, på med dem her. Og hvad har vi her? Olien skal vi bare... Den smider vi bare hernede. Det er så flot dernede, ikke? Og vi fortsætter herover. Selvom den burde jo nok stå sammen med oliven... Olien der, ikke? Men ja, sådan er det. Vi må prøve på et tidspunkt, så prøver vi at lave lidt mere system i det. Men det er altså, det er ikke lige nu. Ja, pasta, og dem købte jeg to af, tror jeg. Gjorde jeg ikke det? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, jeg købte to. Jo, det gjorde jeg, fordi så fylder vi op på begge sider her. Yes, skal vi prøve at se? Skal jeg vide? Nej, ja, man kan, jeg tænker, man kunne se på... Oh my god! Prøv at se her, har jeg solgt dem gratis? Det håber jeg simpelthen ikke, jeg har. Prøv at se her, jeg har glemt at sætte priser på både vores... Jo, ja, gratis og gratis. Jeg har solgt dem til den indkøbspris, så er jeg sådan set ikke tjent på dem jo. Så, boom, denne her. Hold da op, det var en dyr en. Jeg ved ikke engang, hvad den anden koster, det kan jeg ikke huske. Den anden herovre, ah, den er billigere i hvert fald. Den har den samme pris. Hvad er der sket med kaffen? Den er steget i pris. Så, wow, det kan godt betale sig at sælge kaffe her. Og jeg synes, der var en ting mere, der også har skiftet pris. Det kan godt være, at vi skal sætte den der ned. Den er måske lige dyr nok, tænker jeg, i forhold til naboens. Og jeg tjekker lige hurtigt de andre ting her. Ja, vi sætter også brødet ned. Sådan der. Og salten, den er fin. Ja, vi tjekker lige mælken herovre. Den er også fin. Vi kunne faktisk godt have brugt noget mere mælk. Det kunne vi faktisk godt. Vi kan godt nå det. Det er hvad, vi kører noget mere mælk her. Det er selvfølgelig dumt at betale fragt igen, men jeg tænker, det godt kan betale sig alligevel. Sådan der. Vi skal lige ud og have vores mælk her. Ja. Sådan der kan det være. Jeg håber, det kan være der. Ved du hvad? Den kommer derned. Sådan der. Ja. Så er det jo sådan set bare at åbne butikken her. Ja. Butikken er åben, og kassen er åben nu. Jeg tror, vi skal spare op til køleskab mere. Kunne det ikke være lækkert, at vi kunne have nogle flere kølevarer? Og så kunne det være lækkert, hvis... Oh my god. Der er ikke meget sukker tilbage nu. Nå. Du siger, tak for det. 34 skal du have tilbage. Ja, sådan der. Og 10. Sådan. Ja, også god dag til dig. Ja, og du, hvad skal det være? Hvad skulle det være? Hvad skulle det være? Hvad skulle det være? Du er på vej efter 10. Ja, du er ikke interesseret i vores dyre kaffe. Nej. Det var godt, vi fik sat en pris på olie og på peanut butter, fordi der var en, der købte to gange olie og en peanut butter. Prøv lige at se, den går der som varmt brød, efter jeg satte ned den morgenmad der. Så det kan godt være, at det kunne betale sig alligevel. Ja tak. Jeg tror snart, vi skal snart have en ansat. Ja. Og så, jeg gav for meget tilbage der. Værsgo, tak for det. En ost, og det er det hele. 4,08. Ja tak. Og se nu der, nu har de købt alt min morgenmad. Jeg tror, vi skal købe noget bum. Vi skal købe noget morgenmad. Vi kører noget morgenmad, og vi kører noget sukker. De har også spist alt min sukker. Bum. Ja, så må jeg lige vente i køen der, fordi nu skal det altså op på hylden der. Ej, jeg er for stress. Ud med den der. Ja, så må vi altså hellere få denne her op, fordi den er de rigtig glade for også. Ja, bum. Ja, hold da op. Det vælter der ind med kunder her, var. Og den dyre spaghetti. Fedt, mand. Ja, vi har stadig ikke slået rekorden på $58. Der var en, der ikke kunne finde mel. Er vi løbet tør for det? Har jeg glemt at købe den? Den nye mel, det er ikke så godt. Det må jeg altså lige se engang.
Fordi så skal vi da have den nye mel. Og ja, så kan vi samtidig købe måske, hvis der er andre ting, der mangler. Ja, kan man mon? Det ved jeg ikke, om man kan. Men kan man ansætte en, som måske, ja, går rundt i butikken og ser, om der mangler varer, og så køber det, som der mangler? Det er faktisk rigtigt. Jeg har glemt at købe den nye mel. Jeg skal altså lige prøve at se. Mangler der noget andet? Nej. Det tror jeg faktisk ikke. Så, vi kører den nye mail. Det er denne her. Er det den der, jeg har glemt at købe? Vi kører to af dem, så. Sådan der. Det kan vi lige så godt, når nu vi alligevel skal bestille, ikke? Så den sætter vi op. Ja, det vil være lækkert at have den jo i nærheden af den anden mail. Men det kan jeg ikke, for der er fyldt op. Så smider vi den op her. Det er den dyre mail. Og så er det, vi skal huske at sætte prisen på det, for ellers så sælger vi det altså uden fortjeneste. Så ud med den der. Og så skal vi lige sætte en pris. Markedsprisen er 6,78. Har jeg sat prisen her? Ja, det har jeg. Godt. Godt så. Hold! Er du da ved mig, mand? Der er der gang i kiosken her, hva'? Ja, 39,01. Vi er stadig til gode, at vi finder en kunde, der køber for mere end de der $58. Det kan være, James Bond her har gjort det. Lad os prøve at se. På kort. Ja tak. Nej, desværre. 32,03. Ja, olie. Det var meget lidt, du skulle have i dag. Ej, folk går også, hvis der er for mange ved kassen. Okay, det var jeg ikke lige klar over. Så det er om at være hurtig her. 10,32. Ja, for stress. Ja, på kort. 28,35. Vi er på level 9 nu. Vi skal altså op på level 10 den her gang, det siger jeg bare lige. 53, det er meget tæt på, at det er rekord. Du skal have sådan her tilbage. 85 og 2. Ja, ja. Og på kort, det kan vi... Hold nu da i kort stille, mand. Jeg kan jo ikke fange det. Ja, tak. Åh, det er da også meget godt indkøb. 38,88. Ja, tak. Ved I hvad? Jeg skal altså lige tænde på kontakten her, ikke? Sådan der, så... Tænker jeg også, oplevelsen med at købe ind bliver lidt bedre måske. Du siger 49,64. Jeg glemte i øvrigt at kigge på regninger, da vi startede dagen. Men jeg håber, at det kan gå alligevel. Wow, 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 wow. Kan du bære det hjem, mand? 48,83. Hvad, kunne du ikke finde? Ej, vi løb tør for brød. Ved I hvad? Det kan ikke betale sig nu. Tiden er en... Altså, vi lukker jo snart. Det kan ikke... prøv lige at se det her! Det er dagens kunde! Vi skal lige sige tillykke. Tillykke! Tillykke! Du er dagens kunde. $70 er rekorden nu! Fedt, mand! Ja, og ved I hvad? Vi lukker om et kvarter, så I skal være hurtige nu. 31,07. Sådan en der. Ja, og 6,18. Du siger... Wow, hold da op. Det var da meget fint indkøb, hva'? 18, du skal have sådan der tilbage, og 88, eller undskyld, 80 var det bare, ikke? Ja, jeg ved godt, vi er løbet tør for brød. Det behøver I ikke fortælle mig. Bum, eller hvad? Du beholder bare resten. Jeg skal hjem. Sådan der. Du skal ikke have noget tilbage. Hold da op, han er da kommet ind lang tid efter lukketid, hva'? Ja, tænker han må have købt meget. Nej, det har han så ikke. Ja, 15,60. Ja, tak. Hold da op. Det var da en højdespringer her til sidst, var 2 og bum bum. Yes, vi er også løbet tør for vand. I er da for sindssygt til at tømme mit... I tømmer da alt, hvad jeg har her. Lad os lige prøve at se. Måske skal vi lige prøve at se, om der er noget. Der er en regning, der skal betales. Der er noget husleje, men prøv lige at se det her op med penge. Skal vi lige prøve at se vores lån her? Vi skal bare op på level 10, så kan vi begynde at hyre en til at stå i kassen. Det elsker jeg. Det skal vi have gjort. Og lad os lige se en gang. Vi kan købe en ny licens også. Så får vi nye varer. Og der er mere. Der er kage. Ej, man kan se her, hvad... Der er cola. Der er kage. Vi skal da have købt nogle nye licenser, men de koster altså over $1,000 til sammen. Så ja, jeg ved ikke rigtigt. Måske skal vi bare køre videre med den licens, vi har indtil videre, og så bare få fyldt rigtig godt op. Måske købe nogle nye... jeg tror, vi køber nogle nye hylder til at stille det på, sådan så at vi ikke skal købe hele tiden. 25 tilfredse kunder, 7 produkter, der ikke blev fundet, og
Vi har tjent en masse penge i dag, så det er rigtig, rigtig godt. Kaffen er faldet i pris. Der er sket noget med vand og morgenmad, og ej. Prøv at se der, de tømmer alle mine hylder. Jeg tror, vi skal have købt nogle flere hylder. Det er det, vi skal. Det er vist meget vigtigt. Se her, vi køber sådan en ny en der. Godt. Og så var morgenmaden var røget, og den der var røget. Morgenmad, altså, de er jo vilde med min butik, så det bliver jo revet ned af hylderne. Vi skal have noget brød. Brød? Vi skal have brød. Den kører vi to af. Hvad skal vi mere have? Mel er der sådan set lidt af. Vi skal have noget peanut butter og noget olie, ikke? Så olie. Hvor er den henne? Den er der. Olie, peanut butter. Der bliver virkelig noget at holde styr på, når vi får flere varer. Hvad var det for... Jo, jeg har købt olie, ikke? Ja, nu er jeg helt forvirret. Jo, olie. Og hvad var der mere? Hvad var der mere, der manglede? Peanut butter. Den havde jeg vist også købt, tror jeg, ikke? Ja. Og morgenmad havde jeg købt. Ja, vi skal også have købt vores billige olie, ikke? Billige olie. Den er der. Yes. Og hvordan ser det ud i vores køleskab? Der mangler noget vand i hvert fald. Vand mangler der. Æg. Vi kan godt bruge nogle flere æg, ikke? Og osten. Osten må vi for guds skyld ikke løbe tør for. Ja, ost og... Ja, ost. Ost, vand og æg. Ost, vand og æg. Ost, vand og æg. Ej, nu har vi bestilt det, vi har bestilt det, vi kan. Så, så kører vi det der, ikke? Og så kører vi... Var det æg, vi ikke kunne købe? Jeg tror, det var æg, vi ikke kunne købe. Sådan der. Yes. Og så stiller vi på plads vores nye ting her. Og vi er halvvejs. Vi er halvvejs på vej mod... Prøv at se her. Jeg tænker... Hvor kan den... Kan den stå herovre? Ja, den kan man stå her. Eller hvad? Kan den ikke det? Jo, det kan den der. Den kan da stå lige der, mand. Det er da perfekt. Sådan der. Og kan man så gå ned her, når vi udvider butikken? Det håber jeg. Men lad os prøve at se en gang her. Brød. Ja, ja. Hvis det, vi er brødet, det har jo plads her, ikke? Det, jeg tænker, vi holder pladsen her til brød. Dem havde jeg vist købt to af. Ja, der er mere brød her. Op med brød. Perfekt. Jamen, det ser da flot ud, hva? Hvad har vi her? Ja, æg. Skal op her. Bum. Og så kan der komme æg op der, ikke? Yes. Tak for det. Hvad har vi? Har jeg købt mere brød? Oh my god. Nå, men det gør ikke så meget, fordi vi fylder det op her, så... Ja, ud med den. Og vores morgenmadsprodukt her. Der var noget med, der var sket noget med prisen. Det må vi lige kigge på. Ja. Og vi har vand her. Vores vigtige vand, som vi løber tør for. Op der. Yes. Og ud med denne her. Hvad har vi her? Vores olie. Hvor var det nu, vi stillede den henne? Hvor stillede vi olie henne? Oh, jeg har glemt det. Jeg har simpelthen glemt det. Og nu er jeg faret vildt i min egen butik. Olie. Sig mig engang. Nå, den stod herovre. Men måske skal vi stille den hernede ved siden af den anden olie. Det tror jeg faktisk, vi gør. Ser det ikke bedst ud, at det sådan ligesom står ved siden af hinanden? Så er der lidt system i det, ikke? Peanut butter. Den kan komme herned. Ja, og så den ene deroppe. Den må jeg gerne tage først, ikke? Ost. Der kommer ost herned. Yes, og mere ost. Yes, jeg tror faktisk, det er osten, jeg bliver rig på. Hallo, ned med det her. Ja, og... Kaffen! Vi er ved at løbe tør for kaffe. Det er jo ikke så godt. Nå, vi må køre noget kaffe, så... Ja, prøv at se, vi har også en masse hylder, der er tomme deromme. Ved du hvad? Lad os lige prøve at se, hvad vi har regninger her, ikke? Den betaler vi. Betaler vores husleje. Vi betaler af på lånet også. Ja, det må vi hellere. Sådan der. Vi har masser af penge. Så kører vi en masse kaffe her. Kaffe. Fordi... Og vi kører også noget te. Og så ved du hvad? Vi kører bare en hel masse her. Fordi så stiller vi op på... vi får fyldt op på hylderne her. Nu bestiller vi bare lidt af hvert her. Sådan. Nu... Ej, vi er jo... Okay. Så rig var jeg heller ikke. Jeg troede, jeg var rigere. Lad os lige se en gang. Kaffe. Er jeg virkelig købt? Ved du hvad? Vi nøjes med en. Jeg vidste ikke, kaffen var så dyr i indkøb. Åh, det er fordi, der står to. Sådan der. Hvorfor står der to? Nå, hvad er det ved te? Vi har te. Væk med det. Det var da også en virkelig dyr te, faktisk, i indkøb. Nå, vi kører sådan der. Yes. Og så får vi lige stillet det på hylden. Åh, det vælter der lige om lidt, det der, mand. Nå, hvad har vi? Spaghetti. Spaghetti. Ja, den var jeg faktisk også løbet tør for. Det havde jeg ikke engang set. Ja, og hvad har vi her? Ris. Basmati ris. Det kan komme hernede under. Yes. Hvad har vi her? Det er vores mel. Vores dyremel. Lige under sukkeret der. Det burde selvfølgelig nok være samlet med den anden. Ja, se. Nu er det problemerne opstår, ikke? Vi fylder op der. Ved du hvad? Så begynder vi at fylde mel op her. Kan vi flytte den her mel? Ja, det kan vi. Bare ned i kassen med det, du. Åh, det var jeg ikke klar over. Det har jeg først lige opdaget. Man kan simpelthen... flytte rundt med en kasse her. Nej, jeg kan så ikke putte peanut butter ned i mælkassen. Det vil også være lidt mærkeligt, ikke? Men jeg kan simpelthen flytte rundt. Nu kan jeg flytte rundt med kaffen. Det kan være, jeg skal gøre det, og så stille kaffe op her. Så kan jeg vel flytte den ene dumme kaffe, der står der. Ja, det kan jeg.
men jeg kan ikke flytte teen, for eksempel. Jo, hvordan kan jeg det? Ej, fantastisk. Så sætter vi der teen hernede under. Sådan der, så der. Ja. Men hvorfor kan jeg ikke? Jo, det kan jeg da godt. Jeg skal bare bruge en kasse til det. Nå, ja, okay, men der er jo ikke nogen grund til at flytte rundt med det hernede, vel? Men prøv at se her. Nu kan jeg få en ekstra hylde ved at tage. Nej. Okay, der er noget med, at kassen skal have den størrelse, som den nu skal have, for at kunne flytte de rigtige ting. Så, ja. Er der noget af det her? Er der noget af det her, jeg kan flytte? Nej, det kan ikke passe med den størrelse der. Men det er også lige meget, ved du hvad? Jeg tror, vi åbner for i dag. Vi åbner, og ja, kassen er åben, så I kommer bare ind alle sammen. Bare kom ind. Jeg tror da, vi har der varer på alle vores reoler her. Det er jo i hvert fald godt. Jeg kunne virkelig godt tænke mig et nyt køleskab. Så er det ikke det, vi skal spare op til? Nå, indtil der kommer... sig mig engang. Jeg kunne have udvidet min butik for længe siden jo. For længe, længe siden. Oh my god. Det er det, vi gør. Vi skal lige have $57, og så udvider vi butikken. Det skulle jeg jo have gjort for længe siden. Men ja, det havde jeg ikke set. Ja, vi tager bare... Og jeg stiller mig klar her, så køen ikke bliver for lang, ikke? Wow. Hvad, du skal have begge typer olie, eller hvad? Nå, ja, det skal hun også. Hun skal have den billige og den dyre olie. Okay, det har man ikke set før. Og 32, ja. Ja, tak. Og du skal have to af den dyre og to af den billige, og så lidt brød. Ja. Yes. Og... Ej, det var godt, vi fik købt vores morgenmad der. Ej, jeg glemte at tjekke, om der var mere, der havde skiftet pris. Der er virkelig mange ting at holde styr på, når man har en butik. Det skal jeg da lige love for. Ja, og du skal have sådan her tilbage. Ja, bum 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 bum. Jeg tror snart, vi skal have ansat en til at sidde i kassen. Sådan så jeg får hænderne fri til bare at koncentrere mig om, hvis der mangler varer på hylderne. Tak for det. Du skal have 2 og 12 tilbage. Ja, tak. Godt så. Hvordan ser det ud herovre? Det ser vel egentlig meget godt ud, gør det ikke det? Der er da ikke noget, der mangler, vel? Nej, ikke hvad jeg kan se. Ikke lige, hvad jeg kan se. Nå, og jeg håber da ikke, der mangler noget derom. Det er jo det. Man mister lidt overblikket herom bagved, ikke? Fordi at man ikke kan se, hvad der gemmer sig. Ja, hold da op. Det skal jeg da lige love for. Du har stort indkøb, og du har lige penge. Det kunne jeg godt lide. Fordi så får vi sendt dig hurtigt ud af døren igen. Vi skal bruge $750 for at udvide vores butik. Så vi er godt på vej. 22,76. Og vi har betalt alle vores regninger. Hohoho! 42, ja. Du skal have 17 tilbage. 17 og sådan der, og ved du hvad, du beholder bare resten. Ja tak. Hvad siger vi? 9? Nå, du havde penge med. Ja, se, nu er det, jeg får stress her. Så er det, man glemmer, om det er med kort eller kontanter, eller hvad det er. Kontanter siger du 1,52. Ja tak. Og her, tak for det. 30,58. Ja tak. 1 olie. Og det er det hele. Jeg håber, sandelig, du har lige penge, det har du ikke engang. Vi skal bruge sådan en, og 2 af dem her, ja. Bum, kort, 5,92, ja tak. Lad os lige se, er det nu vi skal? Ej, det er lidt for tidligt at tænde lys, er det ikke det? Hvordan ser det ud, homme? Vi skal bruge noget sukker, og teen er udsolgt. Hvad? Har jeg ikke ret? Vi skal bruge noget te og noget sukker. Sådan der. Er der andet, vi mangler? Te, sukker, te, sukker. What? Te, sukker, og ja. Er det ikke bare det? Ja, vi kan også godt bruge noget mere af det dyre mel, ikke? Dyre mel. Og ja, til det... Oh my god. Nå, vi får det jo solgt igen, ikke? Jeg synes, det var lidt dyrt, men det er okay. Vi skal se at få taget nogle af dem i køen her. Må det bare blive liggende? Der er ikke nogen, der stjæler der, vel? Det håber jeg ikke. Fordi nu skal vi vist have ekspederet nogen her. Hold da op. 62. Du er næsten på vej til rekord. Rekorden var det 72, eller var det 70? Det kan jeg ikke helt huske. Sådan der. Ja tak. 6,24. Og ja. 27,26. Bum bum. Ja. Ja, se, problemet er jo altså, at der ligger nogle varer derude, som ikke er kommet på hylden. Og det er jo ikke så godt, fordi så kan de jo ikke købe dem. Så ved du hvad, jeg tror lige, jeg forlader denne her. Og så tænder jeg lige der. Gå ud og samle op her, fordi vi skal jo have noget sukker på hylderne. Der er jo ikke mere sukker, jo. Så kan de jo ikke købe det. Så det kan altså godt blive liggende derude, men det er jo ikke så smart. Ej, de har også købt alt. De har købt alt min kaffe. For pokker der også, mand. Lad os bestille noget mere kaffe. Men lad os lige tage køen her. Nej, hvor er det stressende, det her. Kort. Tak for det. 50,09.
Ja, og han gider ikke at stå i kø, ham der. Altså ja, ja, der er også nogle brokkehoveder, synes jeg. Hvad sker der? Hvorfor brokker I jer? Lige penge, det kan jeg lide. Wow, jeg håber også, du har lige penge. Nej. 3 og 4, 80. Der. Og 1, 2, 3, 4. Ja. Bum, bum, bum. Kort. Ja. 20,94. Jeg håber ikke, der er nogen af jer, der skal have kaffe, fordi det har jeg altså ikke fået købt. Eller det er dig, der har købt kaffen, måske. 52. Du skal have en, ja, ved du hvad, du skal have sådan der tilbage. Godt så. Ja. Er du så færdig? Vi skal have, ved du hvad? Jeg tror måske, det er det, vi skal satse på. Og hyre en til at sidde i kassen. Det kunne vi, ja, det kan vi faktisk nu, fordi vi er oppe på, level 10 nu. Så kan vi hyre en, der sidder i kassen. Så får vi selv hænderne fri til at kunne stille på hylder. Fordi de tømmer jo hele butikken. Prøv lige at se. Vi har fået så godt ry i byen, så vores butik den bliver ribbet hver eneste dag. Og jeg kan simpelthen ikke nå at følge med at fylde på hylderne. Nå, butikken er lukket, så der bliver altså ikke købt mere. Der bliver ikke købt flere varer. Så der er, hvad der er. Og ellers så må I komme tilbage i morgen. Det var måske også en god idé, hva'? Du skal have sådan her tilbage, ja. Wow. Altså, vi har ikke slået rekorden i køb endnu. Den er stadig 72. Jeg tror, det var $72. Ja tak, på kort, ja. 13,66. Og hold da op, er der jo sindssygt, mand. Jeg håber, du har mange poser med. 0,20, ja. Det må så være de sidste kunder her for i dag. 11,84. Sådan der. Yes, 36,84. Vi skal snart have købt en ny kasse. Så kan jeg jo også sidde i kasse, samtidig med, at der er ansat en til at sidde i kasse. Men altså, det kræver lige nogle penge, ikke? Nå, sådan der, vi lukker kassen for i dag, og så ser vi ser, hvordan det gik. 30 tilfredse kunder. Så prøv lige at se her. Antallet af kunder per dag stiger, så det er jo rigtig, rigtig godt. Og der var 6 produkter, der ikke blev fundet. Det er selvfølgelig ikke så godt, fordi det er jo penge ud af kassen. Nå, hvad siger I? Salt, ost og pasta. Osten, den er hernede. Den er totalt udsolgt jo. Nej, så fjerner jeg bare. Nå, det er jo ikke så godt. Nå, ved du hvad, vi handler ind her. Lad os lige prøve at se en gang her. Er det ikke åndssvært at købe en ny sektion endnu? Det synes jeg måske. Lad os betale det, vi kan her. Og se, nu har vi jo faktisk nok til at kunne hyre en til at sidde i kassen. Det koster 100, og de skal have 80. Ved du hvad, det er alle pengene værd. Det er da det, vi gør. Sådan der, det er alle pengene værd. Sådan der, så har vi ansat vores første medarbejder. Så det er jo perfekt. Hvad gør vi så? Åh, der er mange beslutninger, der skal tages her. Jeg tror bare, vi fylder op med, hvad der nu skal fyldes op med her. Ikke? Der skal i hvert fald købes ost, hvad vi løbet tør for. Ost, hvad vi løbet tør for. Hvad mangler vi mere? Åh, der er vores nye ansatte her. Du er da virkelig hurtig i job, hva'? Så der står simpelthen vores kassemand her. Og samtidig med, at han står og ekspederer, så kan jeg jo holde øje med, hvad der mangler, og købe ind løbende. Så det er jo meget godt. Ja, vi skal bruge æg og mælk. Så vi skal have mælk og æg. Yes, og osten har vi jo bestilt, ikke? Og vi skal have kaffe, masser af kaffe og mel. Kaffe og mel. Mel. Den er her. Det var den billige mel. Hvad skal vi så mere have? Vi skal have den dyre mel. Dyre melers. Der er også. Ja. Skal vi vente lidt med sukkeret? Der var stadig sukker. Vi prøver lige at se, for vi kan kun bestille 10 ting ad gangen. Så lad os lige holde os til det vigtigste her. Ris har vi masser af. Vi skal have den dyre pasta. Lad os også tage den billige. Så dyr og billig pasta. Hvor er den? Dyr pasta og billig pasta. Så kan vi bestille 2 ting mere. Og hvad mangler vi her? Vi mangler salt. Salt. Der mangler mange ting. Vi skal have morgenmadsprodukt og billig olie. Oh my god. Ja, og den dyre olie manglede også. Dyre olie. Og hvad var det mere? Var det den dyre pasta? Eller har jeg bestilt det? Jeg er helt forvirret nu. Pasta? Nej, vi har bestilt pastaen. Og hvad manglede der mere herovre så? Der manglede morgenmad. Det er åbenbart meget populært. Sådan der. Og så kan det være, at vi skal rykke lidt rundt på hylderne, sådan, så det ser flot ud. Og sådan, så vi ikke kommer til at fylde hylderne op med sådan en enkelt salt, som vi har herovre. Prøv at se. Nej, der er ikke en enkelt salt, men en enkelt olie dernede, det er jo fjollet, ikke? Sådan der. Over med det her. Yes.
op med det der. Sådan der, og så må vi lige prøve at se en gang med priser bagefter. Æg skal op her. Ja, og jeg tænker, at vi sådan holder det på en hylde hver, ikke? Så æg på en hylde, mælk på en hylde og vand på en hylde, ikke? Bum, bum, bum. Og videre herover. Det kan, ja, det kan faktisk fylde en hel hylde op med sådan en papkasse der. Vi har vores rigtig dejlige, dyre kaffe her. Op med det. Yes. Og så har vi ost. Vores meget populære ost. Ja, den kan faktisk fylde kun en enkelt side af hylden op. Så se mel. Måske skal vi prøve at samle melen på en. Altså, kan vi... Ej, hvor... Nå, herop. Måske skal vi tage denne her, og så stille den nede under her. Ja, det er det, vi gør. Så håber jeg, at vi har noget billig mel også. Ja, det har vi. Den billige mel, den kommer herned. Der. Og så fortsætter vi herover. Sådan der. Vi har dyr pasta. Den kan komme op her. Vi ser, om vi kan flytte rundt med det her. Ej, papkassen passer desværre ikke størrelsen. Den billige pasta, den kommer herop. Hvor der ikke er nogen, der kan nå den. Ja, og den dyre olie. Så skal vi altså have noget billig olie. Vi piller lige den der ned, fordi den forvirrer mig. Se, vi piller lige dem her ned, ikke? De er lidt forvirrende, fordi vi har jo... vi har vores te, har vi herovre. Olien, jeg tror, vi holder olien. Den der piller vi også ned. Den har vi jo et andet sted. Vi kører noget... Lad os købe noget dyr olie og noget billig olie, og så stiller vi det op ved siden af hinanden, ikke? Sådan der, sådan der. Og vi kan godt bruge noget mere morgenmad og noget mere kaffe. Og vi kan sikkert også bruge noget mere te, tænker jeg. Og det er bare mega dyrt, så sådan der. Skal vi lige prøve at se, hvad vi ellers kan bruge her. Sukker kan vi også godt bruge noget af. Sukker, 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 sukker. Hvor har vi sukker? Der. Susu, sukker. Brød. Oh, vi skal have noget salt. Salt og peanut butter. Det er hernede. Salt og peanut butter. Yes. Og så kører vi noget brød for det sidste her. Sådan der. Så har vi købt 10 ting. Så er det bare op på hylderne med det. Ja, det er sukker. Det kan komme herop. Og det kan lige passe på en hylde her. Derover. Så er der vores morgenmad. Det kan lige passe her. Yes. Se, hvor fint det bliver, når vi samler det på den måde her, ikke? Brød. Hold da op. Se nu her. Det bliver jo totalt brødudsalg her. Ja, kaffe. Det kan komme op ved siden af den anden kaffe her. Og ud med den der. Og ved I hvad? Så kan jeg gå og holde system i det hele, mens vores kasse mand, skråstreg dame, han passer kassen deroppe, ikke? Så kan jeg gå og flytte lidt rundt på tingene og sørge for at bestille, når der mangler varer og det hele. Så det er jo perfekt. Jeg tror, det er win-win at få en til at stå der. Olie, jamen ved du hvad, så bliver det bliver totalt stor oliehylde her. Op der, ud med der. Hvad har vi her? Salten. Yes. Jamen ved du hvad, så kan det blive en salthylde, det der. Og her, olie. Mere olie. Oh my god, jeg tror desværre, vi har lige en i overskud. Nå, det gør ikke så meget. Det er godt, vi har masser af hyldeplads. Peanut butter. Og se, så fortsætter vi jo bare herovre, ikke? Bum, så skal vi lige se på priser. Om der er nogle ting, der har ændret pris her. Vi starter fra en ende af her. Det er samme pris. Salten. Oh my god, den er jo steget. Så det var godt, jeg lige tjekkede den. Brød, den holder prisen, ja. Så skal vi herover. Wow, den er steget igen. Det kan jeg så godt lide. Sådan der. Og olie har samme pris. Den dyre olie her. Samme pris. Lad os tjekke herom. Samme pris. Oh, den er steget. 3,62. Ja. Og den dyre, den holder prisen. Ja. Mel, samme pris. Den dyre mel. Ja, den holder også samme pris. Sukker, samme pris. Så, altså, vi skal jo ikke snyde os selv, hvad? Samme pris og samme. Nej, ej, den er faktisk faldet. Oh my god. Jeg vidste ikke, at kaffepriserne, de steg og faldt, ligesom benzinpriserne på samme måde. Hvad siger vi her? Den er også faldet. 2,83. Der er jo ikke nogen, der siger, at vi skal holde markedsprisen. Vi kan jo selv bestemme, faktisk, om vi vil sælge det meget dyrere. Det er vores ost er faldet. Ved du hvad, den er så populær, så den bliver solgt, uanset hvad den koster. Sådan der. Så skal vi ikke bare åbne butikken her? Yes, det er det, vi gør. Og vi åbner kassen her. Og så holder vi øje med, at det vælter ind nu med kunder, der vil underholde vores nye ansatte her. Han står her og er klar. Hallo? Ja, der kommer vores første kunde her. Sig mig en gang. Måske skulle vi købe... Vi køber altså nogle ekstra ting. Vi køber noget... Ja. Vi køber noget ekstra af den dyre pasta der. Og så køber vi... Vi gør klar til at begynde at handle her. Dyr pasta mangler vi. Nej, undskyld. Dyr mel. Vi kan godt bruge noget mere af den dyre pasta også. Dyr mel og dyr pasta der. Yes.
Jeg skal lige se ham arbejde her. Ja, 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 han er god. Sådan, mand. Det kan betale sig. Jeg håber, du er hurtig og giver lige penge tilbage og det hele. Ja, det er altså, jeg tror, det er godt givet ud, det her. Lad os købe nogle flere ris også. Basmati ris. Ja, og mangler der noget herovre? Uff, vi er ved at lave tør for vand. Vi er ved at lave tør for vand der. Jeg tror faktisk, vi køber nu. Og så skal der altså, skal vi have tænkt på hylderne her. Vores sidste vand er næsten røget. Den er der. Sådan der. Ja. Ej, det var, jeg tror faktisk, det var en rigtig god beslutning at ansætte en til at stå i kassen. Ris, fordi prøv lige at se her. Nu er det tilfredse kunder, og de går ikke forgæves. De køber alt det, de gerne vil købe. Så det er totalt win-win, det her. Så kan det godt være, at han koster nogle penge i, men jeg tror, det er godt givet ud. Ja, og mere har jeg virkelig købt. Købte jeg ikke den billige mel? Oh my god, jeg skulle have købt den billige mel jo. Det skal vi altså lige have købt. Billig mel. Billig mel. Hvor har vi den? Den har vi der. Vi kører noget mere. Vi kører sådan der af dem, du. Bum. Ja. Så er det bare ud og samle op, inden der er nogen, der kører det sidste. Yes. Vi kan følge videre hernede. Hernede. Er du galt, mand? Der er blevet travlt. Og så fylder vi hylden op her. Så vi fortsætter herover. Det gør der ikke noget. Og så er det, vi skal holde øje med, om folk de savner noget, om der er noget, de ikke kunne finde. Ja, der er jo egentlig fyldt meget godt op. Det er ikke. Vi har vores olie herovre. Det ser også fint ud. Morgenmad, fint. Brød, salt, peanut butter. Dem her, dem kan vi lige pille ned. Det er lidt forvirrende, ikke? Kaffe, te, billigmel, dyrmel, sukker, pasta. Og ja, måske skulle vi snart til at overveje at købe den der ekstra licens, så vi får nye varer. Det tror jeg faktisk, at ved hvad? Vi... Ej. Jo, ja. Jeg overvejer lige, om jeg skal købe et nyt køleskab, men jeg tror lige, jeg venter lidt. Jeg kan lige prøve at se, om der er nogle regninger, jeg har glemt at betale her. Ja, banken. Det betaler vi da også. Det der. Sådan der. Lad os lige prøve at se, hvad... Ja, det er den der næste gang, ikke? Så vi skal op på $550. Så kan vi købe den der. Så er det æblejuice, det er mælk i 6 pak. Og sodavand og juice og lidt mere. Så 550 skal vi op på. Hey, du, skynd dig lidt, mand. Folk, de venter. Folk venter i... Hvad er det? Og det er vores pasta. Vores billige pasta. Skal jeg købe noget mere billig pasta? Yes. Deroppe. Billig pasta. Den propper vi lige der. Yes. Er der mere, der er ved at være tømt ud her? Nej. Jeg tror faktisk, det går. Det går da egentlig meget fint. Dyr pasta måske. Jeg ved ikke. Vi er havnet i et område, hvor de spiser meget pasta, åbenbart. Så det er med at holde... Det er med at holde den kørende her, men vi behøver ikke købe nu. Mælk. Du kan godt snart bruge noget mere mælk, kan jeg se. Og se, det kan godt være, at vi skal ændre prisen her på vores ost. Folk, de gider simpelthen ikke købe den. Sådan der. Vi kan godt begynde at tænde lyset der. Hvad? Ja. Det kan da godt være, at vi skal bestille allerede. Skal vi gøre det? Mælk kan vi også lige købe. Så kører vi de her ting, ikke? Boom. Mælk i køleskabet her. Ja. Er der der var lige lidt ekstra der. Ja, og... Ja, se, nu håber jeg simpelthen ikke, at osten den begynder at sælge for vildt, fordi vi har ikke så meget mere ost. Men til gengæld, dagen er jo også snart om alligevel, ikke? Er det køen, der starter heromme? Er det køen, det der? Det var da for vildt. Så må du godt til at komme i gang, ellers så trækker jeg dig i løn. Prøv at se, jeg tror simpelthen, køen starter heromme. Lad os lige prøve at se. Okay. Dog ikke. Nå, du må gerne skynde dig lidt mere. Det kan være, at vi snart skal overveje at købe en ekstra kasse, og så ansætte en ekstra mand til det, så det går lidt hurtigere. Men ved I hvad? Prøv at se. Vi udvider butikken nu. Det kan vi. Det er her. Nej, undskyld. Kan vi det? Nej, det kan vi ikke. Men til gengæld kan vi kan købe den der ekstra licens. Så nu har vi fået ekstra ting og sager her. Og skulle vi ikke bare... Ej, ved du hvad? Klokken er så mange. Det kan ikke betale sig at købe noget af det. Men nu har vi købt den, sådan så vi kan begynde at stille juice og sodavand og sådan nogle ting på hylderne. Så det er jeg sikker på vil... det er det, vi skal bruge spotlys til. Folk kan jo ikke se, hvad der er på hylderne hernede. Det vidste jeg ikke. Prøv at se her. Skal vi køre... Hvor mange spotlys skal vi bruge? 2. Jeg tænker, vi kører 2. 2 spotlys. Det er her. Spot. Der. Ja tak. Det kører vi. Nej, der er simpelthen lukket. Jeg kan ikke købe det... Fordi at der er lukket. Men hold da op, hva'? Der er der virkelig gang i... der er blevet virkelig gang i butikken. Jeg håber, at
Åh, se, det er jo fordelen, kommer jeg til at tænke på, med opbevaringsrummet. Det er, at hvis man står og mangler varer ved lukketid, så kan man gå ned og hente dem nede i ens lokale dernede. Fordi man kan ikke bestille varer hjem efter klokken 9. Hallo, kan jeg bare slutte dagen? Jeg tænker, at de her kunder lige skal igennem først. Der står, at jeg kan trykke enter for at slutte dagen. Jeg tænker, at jeg vil gerne lige have penge for de her kunder. Det er... Så vi kan lige se på ham at stå og arbejde her, ikke? Hvad laver hende der? Hun er på vej ned i vores rum dernede, eller hvad? Ja, det har været virkelig godt at få ham der til at arbejde for os. Han har da tjent sin løn ind flere gange, tror jeg. Så det er da perfekt. Jeg er virkelig spændt på at se omsætningen for i dag. Jeg tror, den kommer til at slå rekord, fordi det er da gået virkelig, virkelig godt. Og... Ja, til gengæld mister vi lidt overblik over største salg på dagen og sådan noget. Men det er jo lige meget. Det ryger ned i den samme gas jo. Så det var bare lidt for sjovt, at man kunne følge lidt med på den måde, ikke? Men jeg synes altså godt. Kan man ikke købe en, der er lidt hurtigere? Jeg synes, han er lidt lang tid om at køre varen igennem. Prøv at se der, hvor lang tid det tager. Der synes jeg selv var hurtigere, men ja, æblejuice. Nå ja, det var fordi, jeg købte en ny licens. Ja ja, det er godt med dig, du. Du kan få... Du får æblejuice i morgen. Æblejuice i morgen. Nå, lad os lige se de sidste to kunder gå igennem, og så ser vi lige, hvordan dagen er gået her. Jeg tror, det er en rekord, det her. Ja, du skal have brug mælk, ja. Det er godt. Du kunne da have købt en af dem herovre i stedet for. Nå, lad os prøve... Ja, æblejuice. Ja, det er i morgen, fik jeg lige sagt det. Nå, lad os prøve at se. 30 kunder. 30 tilfredse kunder. Åh, det er så nogle af de der nye ting, de ikke kunne finde. Der var nogle ting, der var for dyre. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har glemt at se på. Nå, dagens indkomst var $1,178. Det må simpelthen være rekord, det tror jeg. Ja, men det var dagens video, vi nåede. Level 10. Og lad os lige prøve at se en gang. Vi er meget tæt på at gå op på level 11. Så det gør vi næste gang. Og næste gang udvider vi butikken. Vi... køber nye varer, vi køber nye licenser og endnu flere varer. Der bliver kage, der bliver sodavand, der bliver lækre ting og sager. Så følg med næste gang, når vi spiller Supermarked Simulator. Men tak fordi I så med. Husk at like videoen, husk at abonnere. Så ses vi bare næste gang. Hej!